Hvis du også godt kunne tænke dig at ændre dit Blue Sky handle til dit eget domæne, som jeg har gjort her med jeppemorgenthaler.com, så skal du bare se med her. Der kan være alle mulige gode grunde til det. Måske arbejder du på et medie, og det kan være rart at få verificeret for dig og for mediet, at det rent faktisk er dig, eller at du rent faktisk arbejder på det medie, som du siger, du gør for eksempel. I alle tilfælde, så er her en guide til, hvordan man gør det på one.com, men det er meget ens på andre udbydere. Vi går ned i Settings, så går vi til Advanced og siger Change Handle. Derinde, der klikker du på I have my own domain, og så udfylder du det domæne, altså i det her tilfælde jeppemorgenthaler.com for mig. Det er jo sådan, at Blue Sky er bygget på AD-protokollen, som jeg også lige linker til. Den kan du læse lidt mere om her. Så det skal vi lige huske, det her underscore @proto. Men så snart du har udfyldt dit domæne, og du behøver ikke HTTP eller 3x W, så bare jeppemorgenthaler.com, selvfølgelig dit eget domæne, så ændrer værdien så hernede. Så klikker du på Copy Domain Value og går på one.com ind i dit kontrolpanel, ned til avancerede indstillinger, DNS-indstillingerne. Så går du over på dine DNS records og opretter en ny TXT record. Herinde er det, at vi lige skal huske det her underscore @proto, og så indsætter vi den streng, som vi havde kopieret over fra Blue Sky, og klikker på opret record. Så kommer det til at se cirka sådan her ud. Du får selvfølgelig din egen værdi hernede. Så den kommer til at hedde underscore @proto.jeppemorgenthaler.com. Og det sidste du mangler er at gå tilbage og lige verify din DNS record. Og derfra tog det for mig, tror jeg 4-5 minutter eller sådan noget lignende, så var den oprettet og altså ændret fra min morgenthaler.bsky.social til jeppemorgenthaler.com. Så let var det.